Uanset hvilken del af livet vi beskæftiger os med, er evolution uundgåeligt. Ifølge Verdensbanken befinder mere end 40% af den voksne befolkning og mere end 2 milliarder mennesker over hele verden sig uden for det etablerede banksystem, hvilket fastholder mange i en tilstand af fattigdom og modløshed. Det er et stort problem i verden i dag, men udfordrende tider er også ofte de mest kraftfulde, da de gør os kreative og får os til at lede efter nyere og bedre løsninger. Det nuværende banksystem blev udviklet for mere end 60 år siden. Men nye idéer og innovativ teknologi har åbnet dørene for en finansiel evolution, der har kraften til at forandre hele vores verden. De penge, vi benytter i dag, er såkaldt fiatpenge. Begrebet opstod ud fra det princip, at en check eller en dollar altid var modsvaret af guld. I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve asset. Det ændrede sig i 70'erne, da den amerikanske regering ophævede den direkte konvertibilitet imellem den amerikanske dollar og guld. Ingen fiat-valuta har nogensinde bevaret sin værdi over tid, og princippet er simpelt. Hver gang centralbanken trykker mere valuta, så mister de penge, vi har i vores lommer, nogen værdi, og det kaldes for inflation. Efter flere års inflation, overbelånte markeder og uansvarlig, ureguleret finansiel praksis, blev konsekvenserne enorme og medførte i sidste ende finanskrisen i 2008. En krise, som samtidig markerede begyndelsen på en markant finansiel evolution. Kryptovalutaen blev født. Ideen med kryptovaluta var at skabe en ny valuta, som var fri for inflation og baseret på de samme principper som guld, hvor udbud og efterspørgsel skaber værdien. En idé baseret på toppen af den teknologiske udvikling, som muliggjorde hurtigere, billigere og mere sikre transaktioner. Siden da er der sket en masse, og godt et årti senere er kryptovaluta begyndt at påvirke hele vores verden. Do you think this is a currency that's really going to work eventually? Well, I think it is working, and there will be other currencies like it that may be even better. Det bliver juridisk set betragtet som en vare i USA, mens det i den europæiske union er et aktiv. I dag har alle større banker indset, hvilken betydning denne type af valuta vil have på hele vores pengesystem. Og banker verden over ser nu på nyskabende måder, hvordan de kan implementere kryptovaluta og den underliggende teknologi, blokkæden, i det nuværende banksystem. Kryptovaluta er stadig et nyt koncept for mange mennesker, men nyskabelsen er ved at blive en accepteret form for penge. Blot i en ren digital form. Det er imidlertid den underliggende teknologi, blokkæden, der har potentialet til at forandre ikke bare vores valutasystem, men hele den måde, som vores samfund fungerer på i dag. Der var ikke mange, der troede på internettet for 30 år siden. I dag er ca. 40% af jordens befolkning forbundet med World Wide Web, og i 1995 var det mindre end 1%. Det, der gjorde internettet til så stor en succes, var, at det var åbent for alle, og vi kunne sende informationer rundt over hele verden på ingen tid. Blokkæden er til gengæld en form for værdiernes internet, og den giver os muligheden for at overføre værdi snarere end information over hele verden på et kort øjeblik. Internettet er en kommunikationsprotokol, mens blokkæden er en protokol for værdiudveksling. Blokkædeteknologien, fundamentet for kryptovaluta, er nu ved at blive implementeret inden for de fleste områder i samfundet. På aktiemarkedet, i salgsoptegnelser, inden for kontrakthåndtering og naturligvis også i den finansielle sektor i forbindelse med betalinger og transaktioner, for at nævne nogle få eksempler. Den nye finansielle æra, som du nu vil stifte bekendtskab med, er den anden generation af internettet, og blokkæden, kryptovaluta, er fremtiden for betalinger, som snart kommer til at revolutionere økonomien, som vi kender den i dag. Bitcoins har oplevet en utrolig værdiforøgelse, og fra 2009 til udgangen af 2013 steg prisen på en enkelt bitcoin fra 0,1 amerikansk dollar til over $1.100. Og mange mennesker verden over skabte sig en formue. Samtidig var der mange, der gik glip af en stor gevinst, fordi de manglede oplysninger, men også på grund af den skepsis, som kryptovaluta i første omgang blev mødt med.
Pionererne viste hurtigt, at der var masser af plads til videre forbedring, og med udviklingen af nye kryptovalutaer er døren åbnet for en meget mere sikker og mere brugervenlig kryptovaluta, nemlig OneCoin. Grundlæggeren af OneCoin, Dr. Ruja Ignatova, har en solid baggrund inden for finansverdenen med en mastergrad i økonomi og en Ph.D. i jura. Hun er tidligere associate partner i McKinsey med klienter såsom Allianz, Sberbank, UniCredit og andre store finansielle institutioner. Dr. Ruja har også beskæftiget sig med andre kryptovalutaer og blev hurtigt en af de mest vidende personer om emnet. En ekspert. Hun så tydeligt det store potentiale i at skabe nye, innovative, mere sikre og tilgængelige kryptovalutaer, og hun begyndte at lave store forbedringer til fremtiden, baseret på en solid strategi for global ekspansion og gældende for alle gennem kryptovalutaen OneCoin. Den globale spredning af undervisningsmateriale om kryptovalutaer og introduktionen af OneCoin begyndte i september 2014, baseret på princippet om medlemskab kun via invitation, og som et resultat af dygtig lederskab, er firmaet allerede nu nået ud til millioner af mennesker i mere end 195 lande verden over. OneLine Network er fra den 11. juni 2016 det officielle firma, som distribuerer undervisningsmateriale med oplysninger om kryptovalutaer og finanser. Medlemmerne kan også modtage tokens via kampagner, som kan anvendes til at mine OneCoins. I løbet af det første år i drift oversteg omsætningen 1 milliard euro, og kun 3 måneder senere nåede den 2 milliarder euro. Her cirka et årti nede ad vejen findes der masser af kryptovalutaer på markedet, og de har alle nogle bestemte ting til fælles. For det første er de alle decentrale, hvilket gør markedet fragmenteret og ikke åbent accepteret alle steder. De er udviklet til mennesker med kendskab til teknologi og software, til spekulanter og professionelle tradere. De er afhængige af ustabile eksterne forhold, som i sig selv gør markedet ustabilt. De fokuserer primært på børsnotering, hvilket gør den spekulative og lukker døren for masserne. De tillader dig at gennemføre anonyme transaktioner og er således umulige at spore, hvilket kan opfordre til ulovligheder og misbrug. De er sværere at integrere i det eksisterende økonomiske system. Så hvorfor er OneCoin anderledes? OneCoin er designet, så det i udgangspunktet er centraliseret, men ikke statsejet, hvilket gør det muligt at kontrollere væksten og integrere OneCoins i det eksisterende pengesystem. Baseret på en forretningsstrategi med fokus på at skabe et stærkt brand og et stabilt globalt marked uden store udsving. Sporbart og beskyttet af Know Your Customer-princippet, kendt som KYC, som tager kryptovalutaer til et helt nyt niveau af gennemsigtighed, primært fokuseret på anvendelsen. OneCoin har besluttet løbende at implementere flere funktioner og åbne platforme, hvor valutaejere kan handle og bruge coins, hvilket får markedet til at vokse og skaber en større efterspørgsel efter kryptovalutaer på global plan. Det er brugervenligt og åbent for alle. Der er ikke brug for dyrt udstyr, specialviden eller handelskendskab. Det er simpelthen for alle. Undervisning gives til alle medlemmer for at ruste dem til at træffe informerede beslutninger og få en finansiel viden. Derudover sætter OneCoin nye globale standarder gennem den unikke integration af KYC-proceduren i den faktiske blokkæde, hvilket giver et højt niveau af sikkerhed og gennemsigtighed. En stærk procedure, som helt sikkert baner vejen for at integrere OneCoin som den første kryptovaluta, der kan blive en del af den globale økonomi. Det er i hvert fald målsætningen. OneCoin er også nøglen til at hjælpe folk i udviklingslandene med at tage et tigerspring ved hjælp af teknologien og få øjeblikkelig adgang til kryptovalutaer og et banksystem gennem kryptovaluta og til at drage fordel af de muligheder, der findes i de udviklede lande. Mens de fleste kryptovalutaer er baseret på spekulation gennem aktiehandlen, er OneCoins primære fokus på anvendelsen, da værdien af kryptovalutaen er baseret på udbud og efterspørgsel. Så jo mere den anvendes, jo højere bliver valutaens værdi. Ifølge de første estimater i 2014 ville værdien på en OneCoin efter et år ramme 5 euro. Men allerede 10 måneder senere overgik prisen på en enkelt OneCoin de første prognoser og ramte 5,65 euro.
OneCoin forventer en yderligere stigning i værdi inden for de næste par år. Baseret på det konstant voksende netværk af minere, men også på grund af de mange firmaer, som vil have adgang til de mange millioner af OneCoin-ejere med henblik på at promovere deres ydelser og produkter, hvilket igen udvider anvendelsesområdet endnu mere. Dette er på ingen måde et løfte eller en garanti, men de hidtidige erfaringer med OneCoins gør fremtiden endnu mere spændende, og det kan blive en fordel for hele det moderne samfund og for fremtidige generationer. Så hvordan kommer man i gang? Ved at tilmelde sig OneLife Network får du førsteklasses finansiel undervisning, som vil hjælpe dig til at blive en uddannet miner. Undervisningspakken findes i 7 forskellige niveauer, der begynder helt nede ved 140 euro og går op til 27.530 euro, og som indeholder forskellige undervisningsmoduler om finanser, trading og kryptovalutaer. For hvert undervisningsniveau modtager du et fast antal kampagnetokens, og afhængig af hvilken pakke du køber, kvalificerer du dig også til et eller flere split. Et split fordobler antallet af tokens og kan derfor anvendes til at generere flere coins. Når dine tokens er blevet splittet, kan du indsende dem til en mining pool, og med bare få klik kommer du i gang med at mine dine OneCoins. OneLife Network tilbyder også nogle ganske attraktive kombinationer af de forskellige undervisningspakker. Disse kombinationer giver dig adgang til automatisk mining, så du kan komme ind i de forskellige mining pools med det samme, uden at skulle vente på et split. Udover automatisk mining kan de strategiske kombinationer også give dig ekstra splits, tokens og dermed flere OneCoins. Udover undervisningspakkerne har OneLife også introduceret sit første fysiske produkt, så medlemmer af netværket nemt kan tilgå online-markedet. Nemlig OneTabletten. En mobil og smart enhed, der kan bruges på daglig basis, og som har potentialet til at forbedre læringen, tradingen og netværksaktiviteterne for et hvert medlem af OneLife-netværket. OneTabletten leveres i et flot design og med smarte funktioner. Med den utrolige vækst, som firmaet indtil videre har oplevet, har den ikke blot været dedikeret til at give mere tilbage til medlemmerne, men også til samfundet. One World Foundation er pt. Aktiv i flere lande, hvor virksomheder og medlemmer af OneLife Network løbende donerer penge til at løfte og hjælpe børn med at nå deres fulde potentiale igennem uddannelse og langsigtet støtte. Kryptovaluta og dette nye finansielle marked har virkelig potentialet til at skabe bankmuligheder for de 2 milliarder mennesker, som i dag ikke har adgang til banksystemet ifølge Verdensbanken. Det er et af de små spirende markeder i dag, som kan forbinde mennesker uden bank med det finansielle system alene ved hjælp af en telefon. Det kan eliminere mellemmanden, som tager høje gebyrer for overførsler og grænseoverskridende betalinger, hvor det gennemsnitlige gebyr er på 7,7%, men som kan være helt op til 29% og tage flere dage. Hjælp mennesker med at sikre deres aktiver og få deres kapital til at vokse på et ekstremt hurtigt voksende marked. Hvad skaber OneCoins værdi? For at tilfredsstille behovene på det offentlige massemarked vil OneCoin mine i alt 120 milliarder coins, og den effektive blokkæde er udviklet, så den understøtter ekstremt hurtige transaktioner. Et fortsat voksende netværk skaber et stærkt brand i kombination med det stigende antal af handlende, som gerne vil have adgang til de mange millioner ejere af OneCoins. Konstant voksende anvendelsesområder. Disse faktorer skaber værdien af OneCoins, og når OneCoin bliver offentligt tilgængeligt, så er markedet der allerede udspredt og globalt, og værdistigningen vil højst sandsynligt være et faktum. OneCoin er social, global og nem at tilgå igennem OneLife Network. Networking og sociale medier har en utrolig evne til at påvirke i en grad, så det kan forandre stort set et hvert marked. Husker du Netscape og Yahoo? Søgemaskinerne blev hurtigt glemt, da giganten Google fuldstændigt overtog markedet og introducerede en brugervenlig og meget mere sofistikeret form for software. Og husker du MySpace? Det sociale netværk, som hurtigt blev glemt, da Facebook overtog hele markedet. Ingen af disse giganter benyttede sig af reklame for at nå ud til folk. Disse firmaers vækst baserede sig på tillid, resultater og det mest magtfulde af alle elementer. Tilfredse brugere og personlige anbefalinger. Det samme fænomen, som OneCoin oplever netop nu. Nu har du en kraftfuld og gennemsigtig mulighed foran dig.
Og du kan slutte dig til millioner af minere, tradere og handlende for at mine coins og diversificere din portefølje, så du får positioneret dig i forhold til fremtiden. Med disse oplysninger kan du komme helt i front i denne nye æra, i et spirende marked, som snart vil forandre den globale økonomi. Beslutninger er baseret på informationer, og du kan nu gøre brug af den information, du har fået, så sørg for at få svar på dine spørgsmål hos den person, der har vist dig denne video, for at komme i gang. Og husk, at spørgsmålet er ikke om kryptovaluta vil påvirke vores fremtid, men snarere om du er klar til den nye økonomiske æra, som står foran os. Hvis du er det, så bliv en del af denne finansielle revolution og af den hurtigst voksende kryptovaluta i verden. OneCoin.